Per Anton gik ud af skolen den dag, han fandt ud af, at det ikke var værd at gøre noget, når intet alligevel betød noget. Hvorfor ikke indrømme det med det samme, at der ikke er noget, der betyder noget, og så nyde det ingenting, der er? Selv hvis I lærer noget, så tror I kan noget. Der er altid nogen, der kan det noget bedre end jer. I glor ikke ud i luften. Jeg kigger på himlen og øver mig i at gøre ingenting. Vi var nødt til at bevise for Per Anton, at der var noget, som betød noget.